Vi står her på bredden af Adelaide River, der ligger cirka 2 timer fra Darwin, som er i forvejen der, hvor kragerne vender. Det du ser, det lille bitte smule der i midten af billedet, det er Fred, som er en krokodille på en, hvad er den, 2,5 meter eller noget af den stil, som holder til lige her, hvor Kai han bor. Kai han bor lige heroppe i det her hus. Kai han driver et hotel, som man kalder det. Ja, når jeg siger kalder det, det er meget primitivt, men det er jo et hotel. Man kan få morgenmad, frokost og aftensmad, man kan få et værelse at bo i, der er bad og så videre. Så i forhold til, at det her, det er en lille ø, den hedder Goat Island, der ligger out in the middle of F nowhere, så er det faktisk ret luksuriøst. Så jeg er jo på min tur rundt med familien og besøge spændende danske iværksættere i udlandet, og Kai, han har været i Australien næsten 40 år. Han overtog stedet her i 92, så vidt jeg... Nej, var det 2002? Han har været cirka 10-11 år, noget af den stil. Hvor han bor sammen med sine 2 hunde. Der er hotdog, og den anden kan jeg ikke rigtig lige se. Hønsene er deroppe. Vi kan lige prøve at tage et kig rundt og se. Det er molen, vi står på her, hvor goddag, yes, we're open. Kai, han lever af, ud over hoteldriften, og så sælge hotdogs og øl og burger til lystfiskere, der kommer forbi. Fordi at her på i floden er der en meget berømt spisefest, der hedder en barramundi. Og det er noget, lystfiskere fra hele verden tager til Adelaide River for at fange. Der er nogle af verdens største og flotteste af slagsen. En anden attraktion her, det er springkrokodiller, og her hvor vi står lige nu, kunne jeg i realiteten i princippet godt blive et lige på stedet. De er op til 5,5 meter lange og vejer, når de er fulde voksne, et godt 1,5 ton. Så det er nogle ordentlige sataner, og vi så nogle stykker af dem her i går, da vi var på sin krokodilletur. Her, siger Kai, er der mest den største. Hun ligger på æg i øjeblikket, er der derfor ikke. Så er der Fred, som er opkaldt efter kronprins Frederik. Han lå derovre. I så måske en lille smule. Nu er han forsvundet. Det er jo altid rart at vide, at krokodillen på 2,5 meter ikke kan ses. Det betyder højst sandsynligt, at den... skal vi ikke gå lidt til op ad? Betyder højst sandsynligt, at den har sine øjne på os lige i øjeblikket, og på vej hen for at tage et kig. Kai, han var tæt på at miste en af sine hunde til den her. Vi kan se her. Han har sat et lille net op. Hunden var lige der, midt i billedet. Og så sprang den lige op og prøvede at napse den, men den nåede det så ikke. Så der er nogle ordentlige nogen. Den store, han har, er lige knap 5 meter og kommer ind sådan en gang imellem. Men hun er på æg, som sagt, i øjeblikket, så hun kommer så ikke. Men det er jo ikke dus med dyrene, det her. Det er jo ikke det, det handler om. Det handler meget om en ting, som jeg har lagt mærke til i mine ture rundt og besøge værksættere. Og det er forskellen på dem, der er succes og ikke er succes. Nu kan man så diskutere, har Kai succes? Og det vil jeg mene, han har. Han lever herude. Han har sin egen ø. Han lever en livsstil, han kan lide. Han elsker at være sammen med alle sine mange gæster. Og nyder livet herude i ro og fred. Og det vil jeg da sige, er en meget stor succes. Det, der gør forskellen for sådan en som ham og de forskellige andre, det er det der med at virkelig give den en skalle. Fordi det, der sker her, nu kan vi lige se en gang her. Det, der sker, det er, at hver gang det er vådsæson, og vi går ind i vådsæsonen lige nu, så begynder vandet at stige. Og for nogle år siden, der steg vandet helt op. Hvis man kan se bygningen deroppe, så steg det helt op til lige underkanten af bygningen. Det vil sige, at hele hans restaurantområde, som vi kan lige prøve at kigge op af. Skal vi se en gang her. Der har vi hønsene. Har vi et restaurantområde heroppe, der sad folk altså i vand til knæene, hvis de ellers sad der. Nu er det så bare en brusende flod, så der sidder man ikke. Der sidder man i læ deroppe. Men det betyder altså, alt hvad der hedder generator og planter, værksted omme bagi, gæsteværelser og det hele. Ja, se, det svømmer simpelthen over. Og meget driver væk. Han mistede en bådmotor og halvdelen af sin pram og så videre, så videre. Og det sker cirka hver 4 år, det bliver så slemt som det. Så prøv at forestille dig lidt, ikke? At alt det, man bygger op, bliver mere eller mindre smadret hver 4 år. Og jeg snakkede med ham og lavede et langt interview, en time og 20 minutter, som kommer online på Amino på et tidspunkt. Gå ind på amino.dk/tv, hvis du ser det her, og se om det skulle være kommet. Hvis du hører det første dag, jeg lægger dig på, kan jeg garantere dig for, så er det ikke kommet. Så går der til 4-6 uger, men det kan jo være, at du sidder og ser det her om nogle år, og så har det måske været online længe. Men så spørger jeg, Kai, hvordan fanden finder du energi i en Kai? Han er 60 år gammel, og han er helt alene om det her. Fuldstændig mutters alene. Han bygger alle tingene selv. Han er udlært sneker og kan mange af tingene selv.
Og så man siger, jamen nogle gange, så, som han prøver at oversætte til dansk, for jeg kan ikke sige det på engelsk, men nogle gange så tykker man over for meget, men så må man jo bare tykke ekstra hårdt og ekstra meget. Og det er jo lige præcis det, der handler om. Altså forskellen på alle dem, der sidder hjemme i Danmark og ser vild med dans og lever livet ud gennem andre, og så sådan en som Kai, som lever livet, det er ham. Det er en Crocodile Dundee, der render rundt med en stor manchette, og som har kæmpet med krokodiller og alt muligt andet, hvad der er af besynderlige ting her. Forskellen på ham og så mange andre, det er, at han har gjort det. Han har taget chancen, og han lever det liv, som mange andre sidder og ser på tv. Og det har sine omkostninger. Selvfølgelig Kai mister sin kone, som hellere vil bo inde i en større by, fordi hun bliver træt af at bo herude på en kilometer lang ø alene. På den måde, og så for 4 år, så skal han genopbygge det hele. Men til gengæld, så lever han et liv, som ingen andre får lov til at leve, med stor smil på læben, og det synes jeg er utrolig spændende. Så budskabet i videoen er måske egentlig lidt, at lad være, når du hører det her, og du synes, at livet er hårdt i Danmark med et eller andet, som skal også laves momsregnskab, eller nu skal jeg op på cyklen og køre, jeg har ikke råd til en stor bil, jeg har ikke alle mulige forskellige ting. Så tænk på Kai, der med sine egne hænder skal genopbygge det her. Alt, hvad du ser her. Både motorer, prammen dernede, gæsteværelsen, der ligger om, nu kan vi lige tage et kig på det. Allans planter, har 200 potteplanter, alle sammen skal flyttes, når regnsæsonen virkelig går ind. Jeg kan prøve at tage og kigge ind her også. Det her område bliver skyllet væk. Alle gæsterværelserne bliver oversvømmet. Hans jacuzzi bliver fyldt med muddervand. Alt. Bobcatten skal flyttes. Kan vi lige prøve at gå ind og sige hej til Kai lige kort øjeblik. Kan vi lige se ind her også. Så er det lidt frokost her. Hej Kai. Hej. Et stykke råbrød med leverpostej. Det er da lige præcis det, vi skal have. Det er så spisestuen her. Der er et lille fjernsyn og alt, hvad der skal bruges. Kolde bajer. Det er meget hyggeligt, siger Emma. Og Madsen har fået min Crocodile Dundee hat på. Camilla sidder og laver mad på samlebånd. Alle de ting, du ser her, bliver simpelthen smadret og skyllet væk. Og han ved det. Han ved, det kommer cirka ved 4 år. Og så er det bare at redde så meget, man kan redde. Og så ellers sætte sig op i toppen her. Og så sats på, at lortet ikke flyder væk. Fordi det kan godt blive så værst, at det i realiteten kunne ske. Og så... Så næste gang, du føler, at livet er hårdt, den næste gang, du synes, at alting er slemt og værst, så tænk på Kai, der bor herude. Godt og vel 150-200 km fra civilisationen. De nærmeste naboer, han har... Det er den vej, 15 kilometer, der bor nogle aboriginals, altså nogle af de originale australiere. De bor i en lejr, 15 kilometer den vej igennem et vildnis, som du ikke kan komme igennem, uanset hvad du har lyst til. Så den eneste måde, Kai kan noget på, det er at tage sin lille båd, som ligger hernede. Jeg vil se, den ligger på yderkanten af molen her. Og så sejle ind til et sted, hvor han har sin lille varevogn. Og så kan han køre en times tid, så er han i Darwin, som i forvejen er der, hvor kravene ender. Så lad være med at have så ondt af dig selv. Bare giv den gas. Gå ud og opleve livet. Du lever kun én gang. Og skulle det være forkert, så tag den bonus med. Men lad være med at tage chancen.